starter. Okay, Pythagoras sætning siger, at i en retvinklet trekant med hypotenusen C og kateterne A og B gælder det, at A i anden plus B i anden er lig med C i anden. Det kan jeg godt bevise. Det glæder jeg mig til at se. Det har jeg gjort ved at tegne en vilkårlig retvinklet trekant, ABC, og lagt den ind 4 gange i et kvadrat. Den figur, der er inde i det store kvadrat, som er dannet af de 4 hypotenusser, det er også et kvadrat. Og det kan jeg bevise ved at tegne en halvcirkel her, som jeg har gjort. Jeg ved, at i en halvcirkel er der 180 grader, og jeg ved, at vinkel A og vinkel B fra trekanten er lige med 90 grader, da vinkel C i trekanten er 90 grader, og derfor har optaget halvdelen af vinkelsummen i trekanten. Altså er vinkel A og vinkel B 90 grader, og derfor må den resterende vinkelsum være 90 grader. Altså er de her vinkler alle vinkelrette. For at lave mit bevis vil jeg starte med at regne arealet af det store kvadrat ud. Det vil jeg gøre på 2 forskellige måder. Den måde, man kan regne arealet af et kvadrat ud på, er at gange sidelængden med hinanden. I det her tilfælde er sidelængden A plus B, og det vil jeg så gange med hinanden. Jeg har skrevet A plus B gange A plus B her. Hvis vi ganger parenteserne ind i hinanden, får vi A i anden plus A, B plus B i anden plus A, B, som altså kan reduceres til A i anden plus B i anden plus 2A, B. Den anden måde at regne arealet af det her kvadrat ud på, er at tage arealet af de 4 retvinklede trekanter plus arealet af det indre kvadrat. Som jeg sagde lige før, arealet af et kvadrat sidelængden ganget med sig selv, så der kan vi starte med at skrive C i anden, da sidelængden i det lille kvadrat jo hedder C. Så skal jeg regne arealet ud af de 4 retvinklede trekanter. Og det gør jeg ved formen højde gange grundlinje ganget med en halv. Og i det her tilfælde er det så A plus B gange en halv. Det skal jeg gøre 4 gange, fordi der er 4 trekanter. Så det bliver C i anden plus 4 gange A gange B gange 0,5. Hvis jeg reducerer den, så bliver det til C i anden plus 2A B. De her 2 udregninger, de skal altså gerne være det samme, så vi kan sætte lighedstegn imellem dem. Det gør jeg her. Har du ikke glemt noget? Har jeg det? Ja. Eller, det ved jeg ikke, har du? Lidt for sent, men der skulle have været fejl. Du skulle have haft en parentes op efter 4. Ja, okay. Ja, bare lige fyr den. Jeg forstår, hvad jeg mener. Ja, godt. Sætter jeg lighedstegn imellem mine 2 beregninger. Nu har vi en ligning, som vi kan reducere. Jeg kan se, at 2AB går igen på begge sider af lighedstegnet. Så den kan jeg altså fjerne begge steder. Det vi står tilbage med er så C i anden er lige med A i anden plus B i anden. Og vi har hermed bevist Pythagoras sætning. Heroica!